det ordløse er en stenstrømme, der er i den, er der en flod. Den bæres af det, som er stumt. Her, så lang tid efter, vidste hun godt, at hun skulle have lyttet til sin fornemmelse dengang. For aller første gang, det første øjeblik, de så hinanden i øjnene, blev hans øjne tiltrukket af to kvinder, der gik forbi. Og i samme nu slog en anelse lyn i en. Hvorfor kiggede han efter kvinder? Hvorfor kiggede han væk? Og det var altid denne første gang. Tankerne strejfede hen til, når der var spørgsmål, hun ikke stillede, og svar hun ikke fik, men hvor spørgsmålene blev til tvivl, der slog rødder i hende. Men fra den første dag var det som om han havde kendt hende længe. Hun kunne snakke med ham om alting, om sine tanker og følelser. Og alligevel var der nogle gange, som om da han havde tavse steder, hun ikke fik lov til at nærme sig. Da børnene kom, var han som en hønemor. Det skete, at hun blev irriteret over, at børnene tog al hans opmærksomhed. Det var, som om han var i en anden verden, når børnene var der. Han stod op om natten og puslede dem. Han lærte dem ting hele tiden. Og han hentede dem fra børnehaven, lige så tit han havde mulighed for det. Han bagte og lavede lækkerier til dem og deres legekammerater. Hun havde ofte en følelse af, at hun sad på et tog, der kørte på et jernbanespor ved siden af. Da børnene begyndte at blive væk i længere og længere tid, forsvandt han også. Til at begynde med kom han bare et par timer senere hjem, og han sagde aldrig, hvor han havde været. En nat kom han slet ikke hjem. Han kom først den efterfølgende dag om eftermiddagen. Og han så dødtræt ud, og hun spurgte bange, hvor har du været? Og han svarede stille, at der var noget, han skulle have tænkt igennem. Hans tanker strejfede tilbage til fornemmelsen af, at han kiggede efter kvinder. Og hun spurgte ham, om han havde mødt en anden kvinde. Ser du en anden kvinde? Han var stille lidt, så sagde han, der er en anden kvinde, men det er ikke en, jeg ser. Så kom vreden. Alle disse år. Alle de mange tvivl. Og hun sagde, jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke mere. Hvad gør vi? Så sagde han, jeg går ind og pakker nogle ting og flytter. Så gik han. Og da der var gået en halv time, så kom han tilbage. Han havde pakket 2 weekendtasker. Og han sagde bare til hende, der er så meget, jeg ikke kan forklare. Hun så ham ikke igen. Der kom et brev fra en sagfører, og i brevet stod der, at han gav hende alting. Huset, det hele. Ingenting ville han have med.
Men hun blev alligevel glad, da hun opdagede, at han havde taget fotografialbumerne med. Så var der alligevel noget, der betød noget for ham. Hun spurgte nogle gange børnene, som nu var voksne og langt inde i deres eget liv, om de så noget til deres far. Og de svarede, at de da fik et postkort nu og da. De havde jo ligesom hende fået sorte huller i det indre univers. Bundløse, tavse, ordløse steder, der sugede så meget energi til sig, at der kun lige var kræfter til at overleve, men knap nok livskraft til at skabe et liv. Som tiden gik, blev det vane for hende at leve i tavsheden. Når hun var på arbejde, var det nemt, for der vidste hun, hvad hun skulle gøre, og der var ingen, der spurgte ind til hende. Men når hun gik hjem fra arbejde, så blev det med tiden sværere og sværere. Hun gik lange omveje. Hun tænkte tit på, at hun ville begynde at løbe i stedet for at gå, for så var der ingen, der ville lægge mærke til hende. Og selvom hun kendte vejen ud af hende, så følte hun ofte, at det var som om hun ikke kunne finde vej. Tit og ofte kom hun forbi en hjemløs, en posedame, som vist nok var noget af det særeste væsen, hun nogensinde havde truffet. Nej, ikke truffet, men hun prøvede at få øjenkontakt med hende, og hun nikkede til hende, hver gang hun gik forbi. Dag for dag fik posedamen flere poser at flytte med. Så mange, at hun ikke kunne flytte på én gang. Så kørte hun vognen frem og stillede den, og så gik hun tilbage og bar nogle bæreposer hen, og så tilbage igen og bar nogle flere bæreposer hen. Hun minder allermest som en snegl, der langsomt bevæger sig igennem byen med sine ting. Men det virker også som om posedamen gik i ring. En dag, hvor livet havde stået alt for meget i stampe, stoppede hun op, da hun mødte posedamen. Hun sagde hej. Posedamen stod med favnen fuld af bæreposer frosset fast til stedet. Hun så ned i jorden. Det var tydeligt, at hun var en af de mennesker, som ikke klarer at se andre i øjnene. Så spurgte hun posedamen, vil du have hjælp med dine ting? Ingen reaktion. Så spurgte hun, ved du, hvor du skal hen? Så løftede posedamen hovedet og pegede rundt og op. Og så kiggede hun ned igen. Og hun vidste jo godt, at hun bare havde prøvet at få åbnet et vindue. Hun vidste jo godt, at det ordløse er en stigende strøm indeni. Og i den strøm er der en flod, der bæres af det, som er stumt. Men de var jo begge to låst inde i hver sit liv. Så sagde hun, undskyld, og hun gik over i gågaden for at gemme sig i menneskemængden. Her midt i menneskestrømmen, små 5 meter foran hende, gik der en ældre kvinde, som på en eller anden måde virkede bekendt. Hun gik hurtigere. Hun kom tættere på. Hun kom så tæt på, så hun kunne se spejlbilledet i en butiksrude. Og hun så, at den kvinde, hun gik bagefter, var hendes mand. Hun gik i stå. Inden i hende var det, som om et puslespil blev lagt af sig selv af usynlige hænder.
det ordløse er en stenstrøm, der er i den, er der en flod. Den bæres af det, som er stumt.